Luk øjnene. Læg en hånd på din mave. Forestil dig, at din mave er en ballon. Når du trækker vejret ind igennem næsen, så pustes ballonen langsomt op. Hold vejret og pust så ballonen stille ud igennem munden. Lad os prøve en gang mere. Træk vejret ind igennem næsen. Forestil dig, din mave er en ballon, der bliver pustet op. Hold vejret og pust så den ballon stille ud igennem munden. Mærk, hvordan din krop bliver rolig og tung, hver gang ballonen puster sig op og falder sammen. Mærk din krop på madrassen. Mærk dit hoved på puden. Mærk din dyne, der er svøbt om din krop. Mærk, hvordan din krop bliver rolig og tung, hver gang ballonen puster sig op og falder sammen. Vi tager lige nogle gode indåndinger igennem næsen, hvor vi fylder ballonen op og puster ud igennem munden. Og når vi har gjort det nogle gange, og du kan mærke, at din krop bliver rolig og tung, og du har en god ro i din krop, og du ligger stille og lytter, så begynder Lunas drømmerejse. Luna lå i sin seng med dynen helt op under hagen. Hun elskede natten, for hver gang hun lukkede øjnene, vidste hun, at noget særligt ventede. Denne nat hørte hun en blid hvisken ved sit vindue. Kom med mig, sagde en stemme. Da Luna kiggede, stod en blød vind og smilede til hende. Den dansede gennem vinduet og glimtede som sølv i måneskæret. Jeg er vinden, sagde den, og i nat vil jeg vise dig, at selv det, man ikke kan se, kan være stærkt. Luna satte sig op og mærkede, hvordan vinden bar hende ud igennem vinduet. Hun svævede over byens tage, gennem skyerne og hen over mørke skove. Hun mærkede vinden lege sit hår, og hun begyndte at grine. En stille, varm latter. Hvordan kan du være så stærk, når du er usynlig? Spurgte Luna. Vinden svarede, jeg er stærk, fordi jeg aldrig tvivler på, at jeg kan flytte ting. Jeg bærer skyerne. Jeg skubber bladene afsted. Jeg hvisker hemmeligheder til dem, der vil lytte. Selv det, der ikke kan ses, kan være fyldt med kraft. Luna tænkte længe over det. Hun så, hvordan vinden bar en lille fugl afsted, og hvordan blomsterne bøjede sig i en dans. Hun smilede, så selv når man føler sig lille, kan man stadig gøre noget stort. Ja, svarede vinden blidt. Det handler ikke om, hvor stor du er, men om at tro på, at du gør en forskel.
Vinden bar Luna tilbage til hendes vindue. Hun lagde sig under dynen, varm og tryg. Og lige inden hun faldt i søvn, hviskede hun: Jeg er måske lille, men jeg er stærk, når jeg tror på mig selv. Drømmerejsen slutter for i nat. Må din søvn være let og rolig, og må du vågne i morgen med et lille lys i hjertet, fyldt med styrke, ro og nysgerrighed.